Line Johansen, du har skulle tage over for Stina Lykke ind i målet. Har du mærket et forventningspres til dig forud for de her to flere kampe? Altså, jeg tror måske en af de største forventningspres, jeg har været det, har mærket det at være for mig selv egentlig. Jeg er rigtig gerne vil ind og gøre en god figur. Men jeg har egentlig også tænkt meget over, at jeg skal være på pladsen efter Stina, men jeg er ikke den nye Stina Lykke, jeg er Line Johansen, så jeg har bare skulle være mig selv og spille som jeg gør det. Hollanderne er rigtig dygtige, specielt offensivt, og er dygtige til at få indlæg ind. Hvordan ser du de to mål i dag? Jamen, jeg synes, det er nogle ærgerlige mål, de får. Målet til 1-0 er jo en tro kopi af de to mål, de scorede i Holland i fredags. Og vi har snakket meget om det og set en video, så det er super ærgerligt, at de får lov at gøre det samme igen egentlig. Og mål nummer to, jamen, det skal jo bare ikke rigtig ske efter hjørnesparket. Det er ærgerligt. Det er din første kamp her på sådan en kulisse her på Viborg Stadion. Kunne du mærke opbakningen? Ja, helt vildt. Det var fantastisk at spille derude. Altså, virkelig gode stemninger. Jeg føler virkelig, at publikum var med os. Og tribunerne, ja, det var virkelig godt. Nu bliver det så et VM uden dansk deltagelse. Kan du sætte et par ord på, hvordan har det lige nu? Jamen, det er enormt skuffende. Vi vil rigtig gerne være med og videre på sidste år, hvor vi var med til EM og gjorde det rigtig godt. Jeg synes, vi er gode nok til at være med. Jeg synes, vi fortjener at være med til VM, så det er super.